Når jeg først finder dem, så ved jeg simpelthen. Nå, whatever. Nu håber jeg da ikke, det var den forkerte vej, jeg tog. Der var jo to. Nå, men nu prøver vi. Vent, der er et skilt herovre. Hvad står der her? Outlaws camp. It's up here. Nå. Og så kommer, så står der, hvor vi ellers skal tage hen. Det native settlement. Main town. The mines er også derovre. Jeg tænker, vi skal prøve at løbe derop først. Kan jeg lige prøve at tage det op? Der er der godt nok langt op. Mand. Det kommer da til at tage sin tid, det her. Det her kommer da virkelig til at tage sin tid, det her. Wow, der er langt op. Det er sgu lidt hårdt at være en bjergbestiger. Hvis man overhovedet kan kalde mig det. Wow. Okay. Lad os prøve at se, hvad der er heroppe. Jeg ved ikke helt, er der må nogen hjemme? Skal vi lige prøve at se, om der er nogen indenfor? Hallo? Okay, jeg kan ikke rigtig se nogen. Lad os prøve at gå indenfor. Vent. Der er en kiste herinde. Skal vi lige prøve at kigge? Er der noget? Wow! Okay. Det ser da meget godt ud. Hvad kan vi dog bruge det til? Vi har en hat, som vi kan tage på. Den er da nice. Så har vi en, vi har en gun her. Så nu holder den. Hvor er det cool. Og så har vi noget armor. Vi har et papir her. Hvad står der på det? Jeg kan ikke læse det. Det er Volapyk. Og så har vi en pose til at have ting i. Lækkert. Og så har vi simpelthen en tomahawk. Haha. Så bliver det da ikke bedre. Okay, jeg tænker, at vi skal ud på skal ud og se, hvad det andet det var. Der var nemlig nogle flere ting, hedder det. Så lad os lige prøve at gå ud. Der er en bro her. Lad os lige prøve at gå over den. Ej, jeg føler mig fucking badass med det her tøj her. Hvad er der heroppe? Det ligner en lejr, det her. Skal vi lige prøve at kigge, hvad der er inde i huset? Der er en kiste her. Der lå nogle sko i. Ej, hvor awesome. Nå, hvad er der herude? Hvad er det her? Der er sat med langt ned. Der skal vi ikke rigtig ned, skal vi? Det gider jeg ikke helt. Lad os løbe tilbage. Jeg forstår altså ikke, hvad det her det er for et sted. Det er meget, meget mærkeligt. Hallo? Hej med jer. Nej, I siger ikke så meget. Okay. Der er en kiste herinde. Hvad i alverden må det her for noget? Der er noget krudt i. Ej, hvor dejligt. Så kan vi, skal vi bruge den her. Det er jo lækkert. Men lad os prøve. Er der ikke noget andet her? Vent, der er noget herovre. Hvad er det her? Okay, der er et lokum. Og så er der en brønd. Men lad det her papir her. Hvad er det, der står på det? Der står, to refill a canteen, press Q and throw the canteen in water. Og hvad er en canteen? Det her det er en canteen. Så det her det er en krukke. Sådan den kan vi fylde op med vand, eller hvad? To fill a canteen, press Q. Så vi dropper den i. Samler den op. Og så kan man drikke det. Okay. Det er smart. Jeg var bare ikke rigtig særlig tørstig. Men hvad er det her? Er det her toilet? Hvordan er det her smart? Det smager. Føj! Nej tak, ikke mere igen. Hvor klamt, væk med dig. Føj, mand, hvad er det her? Kan man komme ned her? Det kan man godt. Okay, så må vi jo bare lige gøre det. Det er da ikke den her vej, vi kom op fra, hvad er det? Nej, det ligner det ikke rigtigt. Sagde jeg ikke til dig, at du skulle forsvinde, mand? Farvel. Jeg har aldrig set dig igen. Okay, der er faktisk rigtig, rigtig, rigtig langt ned. Er det nu også den rigtige vej, jeg går?
Øj, hvad var det? Nå, hvor er det? Ej. Okay, fint. Vi skal nok tage dig med. Det var her, hvor vi kom fra. Okay. Jeg tror, vi løber til højre nu, for der har vi ikke været endnu. Så nu løber vi den her vej. Nu håber jeg bare, at det her det er det rigtige, den rigtige vej, vi tager. Ellers er vi lidt på skideren, men vi kan vel bare håbe på det bedste. Øj, der er smukt herovre. Det er da et smukt landskab, må man sige. Ja, ja. Hvad er det her? What? Der er nogle skilte her. Hvad står der her? Der står The Mines. Og så er der pil over til, hvor alle de andre ting er. Okay, så vi er ved minerne. Okay. Lad os prøve at gå indenfor. Det må være indgangen. Det ligner det altså. Nå, men er der ikke nogen, vi kan snakke med her? Man kan kravle ovenpå her. Okay, det ser meget interessant ud, det her. Hvor i alverden er vi? Hvad er det her? Er der virkelig slet ikke nogen mennesker at snakke med? Hallo? Der er i hvert fald ikke nogen herovre. Der er en masse guld. Okay, det kan vi ikke tage med den her tomahawk her. Lad os prøve at løbe tilbage. Er der virkelig slet ikke nogen? Oj, der står nogen dernede. Okay, kan vi ikke lige komme dernede? Der er egentlig også varmt her. Det er meget mærkeligt egentlig. Nå, men vi kan prøve at løbe tilbage den her vej. For der kan man da i hvert fald komme ned, kan jeg se. Yes, yes. Hallo? Hej med jer. Hvad så? Du ser lidt sur ud, gør du ikke? Nej, okay. Er det herinde, hvor I har arbejder og så videre? Og hvorfor er det så varmt? Hvad er det her? Ja, ja. Det er meget mærkeligt. Man kan komme den her vej. Okay. Der er en dør herovre. Men lad os prøve lige at løbe herover og kigge. Okay, der er smadret vindue. Det er meget, meget smart. Uæh! Hvad? Mere krudt, og så fik vi sådan en her. Hvad er det her? Hvad står der? Throwing knife, instant takedowns, but short range. Okay, hvordan gør man det her? Wow! Jeg bare kaster kniv. Nice. Det var ikke helt sådan en dør, jeg havde forventet egentlig. Nå. Vi må løbe tilbage. Ja, men det er da smart med sådan en her mine her. Men der må der være nogen andre at snakke med. Altså, man kan jo komme ud her. Der er ikke rigtig så meget her. Vent, der er en stige her. Så kan vi alligevel komme herop. Okay, så. Okay. Hvad skal vi så? Vi løber den her vej. Der er en herovre. Hallo? Hallo? Han er meget høj. Ja. Okay, kasteknivene, de virker. Det er da godt at vide. Nå, men hvad i alverden er det her? Den her blå ting. Skal vi komme op og stå på den? Det må vi lige prøve 2 sekunder. Vi kan komme ned, og vi kan komme op. Lad os prøve at gå op. Okay så, kan vi komme ud her? Hvor i alverden er det, jeg er henne? Det ligner... Altså, folk de vil overhovedet ikke snakke med mig. Kan man gå om på dem her? Wow, så det var derfor, der var så varmt. Hej. Jeg gider altså ikke rigtig at være her mere. Jeg må hellere bare løbe tilbage til fortet. Let's go.